For mere end 9.000 år siden ridsede en stenalderjæger 5 menneskefigurer samt 3 zigzaglinjer ind i den hårde knogle fra en urokse. Hvilke historier, der gemmer sig bag denne lille frise, kan vi kun gætte på. Men med lidt fantasi kan vi forestille os den hændelse, stenalderjægeren forsøgte at fastholde for mange tusind år siden. Skønt bjørnen ikke var almindeligt jagtvildt i stenalderen, har stenalderjægerne været fascineret af bjørnen på grund af dens styrke og størrelse. En fascination, der blev omsat til små ravfigurer af bjørne, som vi kender fra Danmarks oldtid. Naturalistisk kunst er dog sjælden i jægerstenalderen, hvor langt de fleste dekorerede genstande er udsmykket med geometriske mønstre. Som på denne økse, der er fremstillet af kronhjortetak, hvor mønstrene består af sammensatte trekantsmotiver og skraveringer. Måske har mønstrene haft en betydning, som stenalderjægerne har forstået, men som vi ikke længere er i stand til at tyde. For 6.000 år siden, ved overgangen til bondestenalderen, skifter materialet, som de dekorerede genstande er fremstillet af, fra overvejende at være ben og hjortetak til at være lerkar. Kun meget sjældent optræder naturalistiske og genkendelige motiver, men en undtagelse er de såkaldte ansigtskar, hvor et menneskeansigt tydeligt er skitseret i lerkarrets dekoration. De fleste og de flottest dekorerede lerkar er fundet i landets dyser og jættestuer, og dekorationen er oftest geometriske mønstre, der med stor præcision er trykket og ridset i det ubrændte lerkar. I bronzealderen er det ikke længere lerkarne, som de rige og fantasifulde mønstre og dekorationer findes på, men derimod smykker, våben og kultgenstande af bronze. Et af de kendteste fund fra bronzealderen er solvognen, og her ser vi en kombination af naturalistiske elementer og dekorative mønstre. Solen var et vigtigt element i bronzealderens religion, og solvognen opfattes som en gengivelse af, hvorledes hesten trækker solen hen over himlen. Bronzealderen er så fyldt med dekorerede genstande, at det har været muligt at inddele kunsten i forskellige stile. Den første stil er meget stiv og minder om tidligere perioders geometriske kunst og består af skraverede trekanter, romber, zigzaglinjer samt enkelte eller dobbelte rækker af halvbuer. Derefter følger en stil fuldstændig domineret af spiralmotivet. Ofte knyttes flere spiraler sammen i løbende bånd, til de dækker hele fladen på bælteplader, halskraver eller som på solvognens solskive. I en anden stil kombineres halvbuer, der samles i runde stjerneformede mønstre, og endelig er det i bronzealderens seneste stil bølgemotivet, der dominerer. På en stor sølvkedel fra den tidlige jernalder, der blev fundet i en mose ved Gundestrup i Jylland, ser vi en usædvanlig billedrig fortælling, som vi desværre kun delvis forstår i dag. At der er tale om billeder af religiøse fortællinger, kan der dog næppe være tvivl om. Og at en af personerne skal forestille den keltiske gud Cernunnos, ser vi ud fra hans hornprydelse og dyrene, der omgiver ham. At der i de religiøse ceremonier har indgået en slags tyrefægtning, ses også ret tydeligt på en af de indvendige sølvplader og på den runde bundplade med den faldende tyr. Gundestrupkedlen menes fremstillet i Sydøsteuropa, men også mange lokalt fremstillede genstande viser, at man dyrkede tyren i begyndelsen af jernalderen.
Jernalderens dagligdags brugsgenstande som lerkar og benkarme blev også dekoreret. Men oftest med simple geometriske mønstre. Sådan simple dekorationer optræder også på mange af jernalderens smykker og andre sager af bronze og sølv. I germansk jernalder begynder de første genkendelige billedfortællinger at dukke op på de dekorerede genstande. Som på denne guldbrakteat, hvor historien om Balders død er gengivet. Historien er velkendt fra den nordiske mytologi. Betydningen af billederne på andre guldbrakteater og på guldhornene har ikke været muligt at tolke fra de historier, vi kender fra den nordiske mytologi. Men der er alt mulig grund til at formode, at hele denne billedverden også har fortalt religiøse historier som små tegneserier. Midt i jernalderen bliver de naturalistiske dyr i kunsten mere og mere abstrakte, og de flettes sammen til fladedækkende mønstre. Ofte kræver det et trænet øje at finde hoved og hale på disse, især hvis flere dyr er flettet ind i hinanden. Jernalderens dyrestile fortsætter ind i vikingetiden, hvor Jellingstilen, der blandt andet ses på dette lille sølvbær fra Nordhøjen ved Jelling, står som et typisk eksempel på vikingetidens kraftfulde dyreornamentik. Jellingstilen afløses af Mammenstilen, som pryder den smukke våbenøkse, der er fundet i en kammergrav fra Mammen i Jylland. På Mammenøksen er mønstrene fremstillet af indlagte sølvtråde i den slanke jernøkse. Vikingetidens dyreornamentik slutter med dyr, der er udformet i den slanke, elegante urnestil. En stil, der danner overgangen til middelalderens romanske kunst, og dermed også danner bro til kristendommen. Når man ser tilbage over oldtidens kunst, er der glimtvis scener, som vi forstår meningen med. Men jo længere tilbage i tiden vi bevæger os, desto vanskeligere er det at forstå meningen bag motiverne. Der er dog meget, der tyder på, at der til alle sider har været knyttet en mening og en historie til den kunst og de mønstre, som vi støder på. Der er sjældent blot tale om dekoration og pynt, men om billeder og symboler, der har givet mening for oldtidens befolkning.